Er du også en af dem, der er rigtig stor fan af at lave mad på gas, så vil jeg garantere dig for, at du vil elske induktion endnu højere. Du får med den her model fra Siemens innovative kogezoner, du får hele 4 zoner at vælge mellem. Og ikke nok med det, så har du faktisk også hele 2 brugfunktioner. De her funktioner kan du bruge, hvis du har længere eller større pander, så du kan faktisk også placere dine pander og gryder lidt hvor du vil inden for de afgrænsede zoner. Som vist her kan du fx investere i en flex grillpande som den her, og med frying sensor, så vil kogebladen blive holdt varm konstant, uanset hvor længe du steger, og ingenting brænder fast. Og skal det gå super hurtigt til en hurtig morgenmad med blødkogte æg, så tænder du bare for boosterfunktionen. Her kan du øge effekten med op til 50%, og du kan faktisk spare 35% af tiden. Du får derudover også mulighed for at kunne holde din ret varm eller smelte chokolade og smøre ved den helt rigtige temperatur med varmholdningsfunktionen. Timeren, som er indbygget i kogepladen, gør det muligt at indstille en tilberedningstid for hver af tilberedningszonerne separat. Og når tilberedningstiden er gået, så slukker kogepladen automatisk for zonen. Den er virkelig stilren og vil gøre sig rigtig godt i dit hjem med sine facetsnæbende kanter i siderne. Og som en lækker feature, så vil fedt og den mad, der spildes på overfladen, ikke brænde fast og klæbe, hvilket gør rengøringen rigtig let med en hurtig aftæring. Sikkerheden er naturligvis også i orden. Der er både børnelås og restvarmeindikator for hver kogezone, så børnene ikke kan komme til skade her. Den har selvfølgelig også en sikring mod overkog. Og husk lige at tjekke, at hulmålet passer hjemme ved dig, så det passer til kogepladen her. Og er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig ved telefonen.